Vi skal spille Den lille frække Frederik af Halfdan Rasmussen. Den har 5 akkorder i den version her, fordi vi går op fra C-dur til D-dur i de sidste 2 vers. Vi starter med akkorden C. Så har vi akkorden G. Og så har vi D-mol. Så har vi D. Og så har vi A til sidst. Og vi starter i C-dur. Så kører han med toget hen og spiser mere.